Nu er jeg færdig med at sy mit for. Jeg er færdig med at strikke min clutch, og nu mangler jeg bare at sy det her for pænt i. Og inden jeg går i gang med at sy det her langs lynlåsen, så er der altså lige et par tip og et par valg, du skal træffe her. Noget du kan vælge at gøre, det er at lige sætte dit for fast her i hjørnerne. Altså lige give det et par sting her i det her hjørne på foret og på clutchen, og igen i den her side, og op i hjørnerne, vi har herop, der og der, og også i den anden side. Og noget andet, du lige kan vælge at gøre, det er at give snipperne på lynlåsen et par sting, sådan så at de sidder sammen her. Så synes jeg, det er lidt nemmere at styre de her snipper, når jeg skal i gang med at sy mit for i. Og når du så har gjort alt det, hvis du har lyst, så skal vi have syet det her for i. Og der lægger jeg det ned i clutchen her. Sådan der. Og så vender jeg lige det hele på vrangen. Så vender jeg simpelthen bare ud her. Ind i foret. Sådan der. Og så går jeg i gang med at sætte det her for fast med knappenål. Der hvor jeg gerne vil have det skal sidde. Så jeg starter her i hjørnerne. Og lægger det rigtig pænt her. Måske. Sådan der. Og så får det lige en knappenål her. Igennem lynlåsen her og stof. Sådan der. Så gør jeg lige det samme på den anden side af det her hjørne. Sådan der. Så har vi et fint hjørne her. Og i den anden ende, der får den også lige et par nåle, der hvor jeg gerne vil have foret skal sidde. Sådan der. Og når jeg så er færdig med det, så giver jeg den altså også lige en nål her i midten, så jeg er sikker på, at jeg ikke får trukket noget skævt, når jeg syr. Så der får den altså også lige en nål her. Sådan der. Og på den anden side. Sådan der. Nu er mit for placeret, og så er jeg altså klar til at gå i gang med at sy det i. Så nu vil jeg lige tråde en nål med noget sytråd, og så går vi i gang med at sy den her. Når jeg skal sy mit for fast på min clutch her, så har jeg tænkt mig at bruge det, der hedder usynlige sting. Og til det, der har jeg gjort en synål klar med sytråd, der ligger dobbelt, og så har jeg lige fået en knude hernede i enden. Og så vil jeg altså bare starte her i det ene hjørne, hvor at jeg lige går ind her om fra bagsiden her imellem lynlås og stof, og så går jeg lige op sådan her ved hjørnet. Ikke i syningen, men i stoffet, men sådan her i hjørnet. Sådan der. Så trækker jeg lige til, tjekker at den her knude holder. Det gør den. Så har jeg jo den her ende her, jeg lige stopper ind herover, inden at jeg syr den til. Men nu er den her tråd altså hæftet med den her knude, og så kan vi gå i gang med de her usynlige sting. Og der syr jeg skiftesvis fra for til lynlås, for, lynlås. Og her på foret, der skal vi altså ind i den her fold, vi har. Og jeg har noget meget tyndt stof her, så jeg er bange for, at jeg bliver uvenner med det, når jeg står her med kamera imellem mig og stof. Men jeg går altså ind her i folden, og så kommer jeg ud af folden, sådan cirka 3 mm længere oppe. Sådan der. Og så går jeg ind i lynlåsen,
Og det gør jeg der, hvor min tråd kommer ud. Så går jeg simpelthen bare ind i lynlåsen her, og, ikke i lynlåsen, i stoffet på lynlåsen, kommer ud igen 3 mm længere oppe her. Sådan der. Så går jeg tilbage i mit for, og der går jeg ind, der hvor tråden kommer ud af lynlåsen, af stoffet på lynlåsen, og går ind her i folden, og ud igen et par millimeter længere oppe. Sådan der. Tilbage til stoffet på lynlåsen, går ind og ud igen et par millimeter længere oppe. Og sådan fortsætter jeg altså. Jeg har også fået et af Veras hår med. Hele vejen op her. Nu syr jeg lige lidt videre, så I kan se, hvordan det ser ud. Nu har jeg lige syet et par sting videre her, så I kan se, hvor flot det bliver, når vi gør det på den her måde. Men nu vil jeg fortsætte hele vejen rundt her, og når jeg så er færdig, så vender jeg det hele rundt igen, og så er min clutch færdig.